Så skal lige kravle ind i teltet igen her. Skal lige have lukket døren her. Åh ja. Så man kan faktisk godt se noget her i dagslys. Yes, men lad os tænde noget lys. Alligevel. Sådan der, så vi vil være klar. Vi vil være klar til at lave en video igen her. Jeg skal lige have strammet skruen her. Den falder jeg hele tiden her. Den skrue bagpå her, den går løs. Jeg har strammet de her to nederste, der er strammet helt vildt. Yes, jeg skal også have rettet, der skal stå 2021 her. Yes. Så er vi klar her. Og action. Og goddag og velkommen. Velkommen til Monko TV. Jeg er John, en gammel YouTuber. Og nu er det simpelthen blevet tirsdag den 29. februar. I stedet for at bare lave sådan en video, der hedder min frokost. Baguetter med leverpostej og spejpøls. Så laver jeg så en, jeg tror det var del 14 af John venter på bedre tider. 1000 dage, det er så 41 dage. Og jeg skal lige have rettet min dør, man kan lige kigge lidt ud her. Nej, det er det her mess her. Jeg skal lige ned her. Nej, jeg kan se, jeg har jo lavet sådan en video i går også. Dag 40 af 1000 dage, så tænker jeg på, hvorfor jeg har gjort det. Men det har jeg simpelthen gjort i går, fordi i går var det mandag. I går mandag den 8. februar, der har jeg betalt min elregning. Jeg har betalt min elregning på lidt over 800 kroner. Det er jo vigtigt for mig at gøre det. Og det er først i går, jeg har været færdig med at betale, hvad jeg skal her. For februar måned her. Jeg mangler boligopskrivning 200. Det er da også penge til. Jeg har ikke været på min netbank og tjek. Nu den elregning også er betalt. Burde du faktisk lige gøre. Yes, jeg lavede også en video i går. Der hedder 5 år i gældsfælde. Men det er altså ikke noget, jeg går til fra morgen til aften, da, så jeg snakker meget om på min video. Med min online gæld og min lån. Om det er jo fordi, mit liv er jo blevet som det er nu. Det fylder jo det hele mit liv. Men det er altså ikke noget, jeg går over og tænker over fra morgen til aften. Det er jo noget, jeg har lært at leve med. Jeg har accepteret, at min situation er som det er nu. At jeg har de online-lån, jeg har den gæld, og jeg har de der økonomiske begrænsninger, fordi jeg skal altså lægge så mange penge hver måned, så det er jo ikke noget, jeg kommer bag på mig. Det har været sådan i mange år, og det kommer til at være sådan resten af året, også næste år. Så det er noget, jeg har lært at affinde mig med. Det er ikke noget, jeg er glad for, det er jeg ikke, men jeg har besluttet mig for, at jeg betaler de lån tilbage. Og så kan jeg jo tænke over, hvad jeg kan gøre, for at ikke at komme i den situation igen. Og hvad jeg kan gøre for at bedre min situation. For det første kan jeg jo gøre, at jeg kunne stoppe med at låne flere penge, og det har jeg jo også sådan set gjort jo. Jeg har ikke optaget mere lån siden april måned 2019. Det var snart 2 år siden, jeg lavede sidste online-lån. Men jeg har gået og brugt penge på, hver gang jeg tager penge fra mit kaskredit. Så laver jeg jo lån. Min kaskredit er jo minus 38.000. Nu er det bare minus 40.000, men jeg har lige betalt 2800 ind sidste uge. Så der står et par 2000, der er 2000. Nu. Så hvis jeg kan bare lade de penge være på mit kaskredit, så vil jeg få et lille beløb ekstra hver måned. Det kan blive 200 kroner her til sommer eller sådan noget. Nej, 250. Jeg ved ikke, hvor meget jeg har ekstra værd, men det har jeg jo lavet som liste. Fra marts måned kan jeg simpelthen se på præcis på indkronen, hvor meget jeg vil have. Og så klart, de første 10 måneder, det første de 20 måneder af min afdrag, det der, jeg jo får mest til rådighed. Klart, hvor mere min gæld falder på min kaskredit, hvor mindre får jeg også til rådighed. Men hvis jeg får 60-70 kroner om måneden mere til rådighed, de sidste næste 10 måneder, så kan det altså give 600-700 kroner. Det er jo rigtig mange penge. Så det er det, jeg skal.
Og samtidig så har jeg adgang til nogle ekstra penge på min, på min kassekredit, hvis der sker et eller andet der, hvis jeg bliver nødt til, hvis jeg ikke kan klare mine regninger og sådan noget. Men der er altså ikke noget, jeg går over og tænker over til morgen til aften, men det er så grunden til, at mit liv er, som det er her, hvor jeg sidder så meget i min lejlighed, det er, fordi jeg har ikke rigtig penge til noget. Og det har jeg ikke haft i mange år, og det er jo, mit liv er blevet sådan fastlåst på en måde. Jeg kan ikke gøre de ting, komme ud og rejse, leve livet, og gå i byen, gå ud og drikke mig fuld. Tag mig et kørekort og købe mig et brugt bil og sådan noget. Det der med at tage et kørekort til 15.000, det er altså ikke særlig mange penge. I forhold til hvad jeg går, bruger jeg, ligger jo går 7.000 hver måned. Så det er jo bare værd. Det er værd at bruge på 2 måneder 14.000, det var et kørekort. Ja, nu skal jeg også huske at spise det her. Det er varm baguette her. Men de er så nærmest blevet kolde nu. Det er derfor, jeg snakker med mad i munden. Jeg ved godt, men det ser ikke så godt ud, at snakke med. Der kan jeg ikke lave video. Hvis jeg skal sidde her og ikke sige noget, hver gang jeg skal tage en bid mad og tygge et halvt minut, jamen, så kan jeg så ikke nå at lave noget video på 10 minutter. Fordi jeg har skadetænder. Jeg har 4, 5, 6 knækket skadetænder, så jeg skal tygge mega lang tid. Nej, der er mange store og kendte YouTuber. Ikke både i Danmark, men alle mulige steder. Unge mænd, som har travlt med at vise mange dyre og ting, de har købt dyre. Ny dyre bil og Tesla bil og de har købt hus eller ejerlejlighed og alt muligt. Og nye computer til 30-40.000 kroner. Og tøj og sko og for hundredvis af tusind. Det er jo mest populært på YouTube. Det er at vise velstand. Velstand, hvor mange penge man bruger og har, tror jeg. Jamen, YouTuber, der bor i Dubai. I Dubai, de hedder så UAE. De Forenede Arabiske Emirater hedder det vist, UAE. United, UAE, yes, United Arab, et eller andet der, Union, ja, Dubai. Ja, Dubai, det hedder altså landet, landet hedder altså ikke Dubai. Dubai er en hovedstad i UAE, Forenede Arabiske Emirater. Der bor YouTuber der, sindssygt luksus. Super luksusbiler og alt muligt. Men de har måske 50-100.000 i YouTube-penge eller mere hver måned, og de betaler heller ikke skat. Og mange af de ting, de har, får de også gratis. Måske får sponsor gratis mad, de får nærmest penge for at gå ud og spise. Vi andre skal gå ud og spise, de får måske penge for at spise et bestemt sted og lave video. På et eller andet restaurant og café, at de får penge for os. Og gå i noget eller andet bestemt mærktøj. Så det er jo net nok, hvis man ikke selv betaler for sin egen ting. Jeg skal jo selv betale for alle mine ting og tøj og sådan noget. Jeg har ingen sponsor til noget som helst. Nej, det er bare, jeg lever bare mit liv, som det er nu, med de penge, jeg har. Og det, men det er altså ikke noget, jeg tænker på fra morgen til aften. Der er noget, jeg skal tænke på for grunden til, at jeg sidder, som jeg gør nu. Det er, fordi jeg fik rodet mig ud i lån der. Men hvis jeg nu kun har haft de to lån, grund til, at jeg valgte for eksempel det der lån på 100.000, 2 gange 50.000, så valgte jeg altså rimelig højt afdrag. Jeg valgte over 4 år, 48 måneder,
48 gange 1.500 kroner. Jeg kunne godt have valgt 1.000 kroner til hver mål, lån 900 i lander. Og så skulle jeg altså betalt 7-8 år i stedet for 4 år. Så skulle jeg gå og betale på det der 7-8 år. Det vil jeg ikke, fordi det kan jeg simpelthen ikke overskue. Jeg vil helst, hvis jeg skal låne nogle dyre lån online, så vil jeg helst betale 2 år eller sådan noget. Men fordi det var så mange penge, 50.000, så kan jeg ikke begynde at betale dag på 2 år. Så skulle jeg betale 6.000 kroner hver måned eller sådan noget. Nej, hvis jeg kun havde haft de der 3.000 om måneden, så ville jeg stadig haft penge tilbage til at til noget almindelig mad og også gå lidt i byen og sådan noget. Men det var derfor, jeg betalte min kassekredit ned. Det var så en fejl af mig, at jeg begyndte at bruge penge på min kassekredit igen. Min kassekredit var jeg betalt færdigt. Jeg havde betalt min kassekredit, var minus 40, så betalte jeg ned til 0 kroner. Men så begyndte jeg at shoppe der i sommer 2019. Efter jeg har rundt 100 dage, ikke har brugt nogen penge. Jeg havde nogle ekstra penge for det der lån og sådan noget. Efter at jeg havde lånt til 100.000, der havde jeg nogle ekstra penge tilbage. Dem ville jeg ikke bruge. Jeg var ikke til at bruge dem til en flytning eller andet der. Så for ikke at undgå, at jeg begynder at shoppe og bruge de penge, så gik jeg rundt, så lavede jeg sådan en YouTube-channel for mig selv. Ikke brug penge 50 dage. Det blev så til 100 dage. Det er godt nok mega lang tid, men jeg ved ikke, hvordan jeg er kommet det igennem med det. Men jeg håber, at jeg må have haft en masse bagetter. Jeg har haft en masse bagetter og en masse pakker rugbrød i min fryser. Men jeg brugte faktisk ikke nogen penge 100 dage. Jeg købte ikke så meget som 1 krone mad. Det har jeg en folder et eller andet sted, hvordan det er så lang tid, det er 3 måneder. Nå, jeg tror jeg købte sådan 20 pakker bagetter her. Jeg købte sådan helt bjerg bagetter, tror jeg. Og så har jeg købt masser af pakker rugbrød, 20 pakker rugbrød, fyldt hele min fryser op med rugbrød, tror jeg, det gjorde jeg. Og så havde jeg en masse kød, jeg tror, jeg købte 20 pakker rugbrød eller sådan. Ris og pasta, billig kød og sådan noget. Men så begyndte jeg at shoppe jo, i år 2019, der om sommeren. Men så har jeg også ikke haft de ting. Jeg købte jo 50 t-shirts. Også købt t-shirt med tryk med Mongo TV. Dem skal jeg så, har jeg så ikke rigtig brugt, men har jeg jo stadig 3 af. Købte alle mulige ting. Købte også nyt kamera, og det kamera her, det er så ikke noget, det er noget jeg købte på afdrag. Købte alle telte og alle det her ting. Campingborde, møbler og alt muligt. Købte også den der gamer. Købte den der dyre gamercomputer til 12.000 på afdrag. Over 2 år. Det så må jeg også have gjort omkring der. Nej, det er helt tilbage i 2018. Så det havde jeg jo også. Nej, jeg tror, at den gamer-computer helt tilbage i 2018.
Jeg tror, jeg blev færdig med den der gamercomputer i foråret 2019. Det er måske 1,5 år siden, jeg er færdig med at betale på den. Nej, det er det ikke. Fordi nej, 2018, 2019, 2020. Den er 3 år gammel om på måneder. Det er